and action. Sådan, så er vi her. Kære Richard og Christina og Christian og Katarina. Vi har glædet os så meget til i dag. Det har vi. Og rigtig mange år her på Troldeholm, der har vi jo tænkt, pokkers, vi skal også have et dansk islet, et dansk indslag fra os to. Så vi er gået i tænkeboksen, og vi har nået frem til et lille ABBA-potpourri. Ja. Et ABBA-potpourri, for hvad mere nærliggende for jer svenskere, end at høre os danskere synge lidt svensk. På dansk, på engelsk. Og det vil vi så prøve lidt på nu. Det vil vi, og vi har skrevet nogle tekster, og vi har en iPad, så bliv ikke overrasket, hvis der kommer lidt hen ad vejen. Og lighteren, meget vigtigt. Lighter, vino, vi har det hele her. Og så lægger vi ud med Honey Honey. Den kan I vel godt huske, ikke? Så kører vi her. 3 og 2 og 3, 2, 1. Kære venner, så er vi her igen, Troldeholme. Kære svensker, er I klar til en fest, kære venner? We heard about you before. We wanted to know you some more. And now we know what they mean. You a drinking machine. Oh, you make us dizzy. Honey, honey. Aha, honey, honey. Nå, det kalder vi på en lille skål. Skål, skål. Svensken, de er en drinking machine. Ja. Så var der jo dengang i The Eurovision Song Contest, Ja. at ABBA vandt med Waterloo. Skal vi tage den? Den tager vi også. Okay. 3 og 2 og 3, 2, 1, nu. Jo, ved Troldeholm, der har vi fest og farver. Hallo! Vi danskere giver den altid hele armen, når det går løs. Men nu skal I høre, hvordan vi rigtig giver det gas. For Troldeholm, det er stedet for snaps og rom. Wow, Troldeholm. Svensker og danskere hånd i hånd. Wow, Troldeholm. Spiser og skåler i snaps og rom. Wow, Troldeholm. We just love you, Troldeholm. Wow, Troldeholm. Gid vi var født på Troldeholm. Ja, og så skal vi have sang nummer 3. Og hvad er mere nærliggende end selveste Mamma Mia? Den kommer her. Nu skal jeg skrue op. Vi har øvet brandbold hele året. Vi har pakket dresset til dagen og natten. Se på os nu, her siger Lotte, hvad hvis vi kunne leve op til jeres svenskerfest? Ja, kom nu, lad os prøve på. Drikke 4 flasker snaps in a row. Spise kilovis af krabs og klør. Wow, Mamma Mia. Here we come again. My, how can you resist us? Troldeholm, we hope it shows again. My, just how much we missed you. Yes, we both had headaches and a nervous stomach. My, never let tomorrow come. My, never let tomorrow come. Hold kæft, det gjorde vi også godt, ikke? Skål! Skal vi lige skåle igen? Skål, svensker! Skål. Det er dejligt at være det her. Tænk, jeg tror, det var norsk. Charlotte, kan du ikke noget svensk? Overhovedet ikke. Er det rigtigt? Halløjsa. Så er det godt, at vi har en engelsk sang her, der hedder The Winner Takes It All. Vi vil ikke synge. Vi vil være oppe. Vi vil danse rundt. Til den lyse stund. Vi har glædet os. Til at blive svensker. Vi har øvet os. Prøvet at ændre os.
but the sweet has gone. Vi danskere må se på, vi prøver at slå til, men må se os slås. So we say thank you for your friendship, the way you love us, all the joy and happy hours. We will gonna miss you until the next time we will stand by. So we say thank you, Troldeholm, Christine, Richard og Christian og Katarina. La la la, la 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 la, la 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 la. Der står cut. Slut. Tak fordi vi måtte komme. Hej Hej så.